Christiania på sådan en blomstrende sommerdag, hvor fuglene synger, ja, det er dansk idyl, og det er mest idyllisk. Og derfor kan det faktisk være svært at forestille sig, at herovre mellem voldene, der gemmer sig et overordentligt dystert stykke Danmarks historie. Ja, de fleste af os har nok svært ved at forestille os, hvordan det er rent faktisk at stå bundet til en væg, velvidende er om få sekunder, så er du død. I tiden efter 2. verdenskrig blev over 20 danske landsforrædere henrettet ved skydning herude i et træskur. Det her betondæk, det er jo så, hvad der er tilbage af henrettelsesskuret. Og nu står jeg så lige oven på den rist, hvor de dødsdømte stod. Hvor langt var de så væk, dem der skulle skyde mig? Ja, de var placeret 5 meter væk fra. Det kan jeg jo i virkeligheden demonstrere på den her façon. De har stået her. Her har pelotonen stået. Her har der stået 10 mand, skulder ved skulder. For den dødsdømte, der var der opsendt det, der hedder et sigtepunkt. Det vil sige et hvidt mærke, et hvidt cirka 20 cm stort papirmærke, som blev sat på brystet ud for hjertet. Det gjorde en af de læger, der var til stede, satte det fast med sikkerhedsnål. Jeg kan se, at jeg står på en rist her, hvis du lige prøver at komme herhen. Det er jo ikke bare en ganske almindelig kloakrist, vi har her, vel? Hvad er det for noget? Jamen, det er jo den rist, som blod og vand skulle kunne løbe væk fra selve stedet. Og man må sige, at den har fungeret de 23 gange, den skulle fungere. Og den ligger her endnu. Her bagved skal jeg så forestille mig, at der har været en plankevæg, ja, hvor skuddene så er gået ind i. Ja, og bagved plankevæggen har der været et kuglefang af flere tons sand simpelthen. Ikke? Men det er klart, at plankerne var monteret på en sådan façon, at man kunne skifte mod, fordi de blev rent faktisk blev gennemskudt og ødelagt, så man kunne skifte plankerne ud i det omfang, de blev ødelagt. Henrettelserne skete om natten. Allerførste gang gik det ikke efter planen. Så bliver der kommanderet fyr. I de næste sekunder, så er alle lidt som paralyseret, for det viser sig, at den person, som man alle mente nu måtte være død, man kunne se, at vedkommende begyndte at bevæge sig. Han bevægede faktisk både arme og ben. Og der gik en lille smule, altså ingen vidste rigtigt, hvad man skulle gøre, og alle var lidt nærmest paralyseret af det, indtil situationen reddede sig, en af de læger, der er til stede, der farer hende, og kigger på personen og vender sig om og siger, at det er bare konvulsioner, han er død. De dødsdømte reagerede vidt forskelligt. Nogen skreg til Gud. Andre var lammet af dødsangst. Og enkelte gik roligt i døden. For eksempel Martinsen fra SS. Han var fuldstændig afklaret med, hvad der skulle ske. Og det var ham, der tidligere havde sagt, jamen selvfølgelig bliver jeg henrettet. Jeg hørte jo til taberen. Altså, det er sejrherrens ret til at henrette sådan en som mig. Og han var fuldstændig afklaret. Der er også andre fra Petergruppen, blandt andet, som var en af dem, havde den frækhed, kan man sige, at råbe skyd et par gange, hvilket gav noget uro i pelotonen, ikke? Fordi det var ligesom ikke dem, der skulle skyde, der skulle kommandere med pelotonen. Så det gav lidt uro i gelederne. Galgenhumor? Ja, det kan man sige på højt plan, der, ikke? Og det gav en forfærdelig uro, faktisk. Der var også ham, der fik tvunget sine arme ud af rebene og fik revet skjorten til siden ved brystet, og så råbte han, skyd for helvede, Heil Hitler. Enkelte kvinder blev dødsdømt, men de blev tvangsbenådet. For pelotonens skyld, så ville man ikke udsætte dem for, at de skulle henrette en kvinde. Politifolk affyrede de dræbende skud. De skytter har siden betalt prisen for den danske dødsstraf. For nogle år siden døde en af de gamle politifolk, der havde været med ved henrettelserne. Hans kone fandt i dødsboet en gul kuvert, hvor der stod, må først åbnes efter min død. Og da hun lukkede op, så fandt hun en seddel, hvor der stod, jeg ønsker ingen præst til stede ved min begravelse. Man tror ikke på Gud længere, når man har kommanderet skyd 21 gange. Man skal ikke være bleg for, at dem, man skyder herude, det var massemordere, det var forbrydere, det var hæslige forbrydelser, de havde lavet. Sådan var det. Men det var ikke lederne af dem. Det var ikke dem, der havde orkestreret det. Det var ikke dem, der havde sat det hele i scene. Dem, der havde gjort det, ja, de fik livsvarigt fængsel og sad måske en 3, 4, 5 år, så var de ude af Danmark. Hjemme i Tyskland, hvor mange af dem havde kronet i dag.
Henrettelserne fortsatte frem til 1950. Måtte henrettelserne holde op. Det her, det gik ikke. Og man var kommet for langt væk fra krigen simpelthen. Og så holdt det op.